Hey YouTube, Pengodag, Brian her, og god aften skulle man nok nærmere sige, for klokken er nu 22.48, og jeg skal i byen. Det er længe siden jeg ved det, og for en gang skyld så skal jeg til rave. Så det glæder mig til at se, hvad det er for noget, for det er så længe siden jeg ved det. Sidst jeg var det tror jeg, det var tilbage i nogle af 90'erne eller sådan noget, hvor jeg var til noget, der hed Pyramid of Light. Alt det kører i dag på min mobiltelefon, udover det klip her, som er selve introen. Så god fornøjelse, og jeg håber, at lydkvaliteten ikke er noget, der ender med at være træls. Lad os bare sige det sådan. For jeg tager ikke min mic med, lap mic, eller min linear mic og alle de andre ting, så. Så det bliver bare ren og skær mobiltelefon all the way true, og så må vi se, hvor godt det bliver. Så håber jeg på at krydse fingre, at det ikke er sådan noget L-O-R-T. Okay! Zin, og alt det der. Og jeg har ikke min kapsel, standard kapsel, så det bliver sådan en og så tænker jeg... Sådan YouTube, vi er klar til afgang, og jeg er ikke chauffør i aften, hvilket så også afgør, at jeg har inhaleret alkohol. Yes, sådan griser jeg bare. Vi er klar til afgang. Vi er lige ved at færdiggøre de sidste ting, der skal gøres her i huset. Og hvad er det for noget? Det er at få lukket og slukket. Yay, lukket og slukket. Yay, det var lige... Så vi er ankommet i Viborg. Yay! Og nu skal vi saftsus, man godt nok lige have noget at drikke der. Og Brian han er pissfuld. Og blindlys, og det er bare, det kører for vildt. Og så har vi fundet ham her, han har den fedeste rockerkamp. Prøv lige at tjekke det ud. Den fedeste rockerkamp. Prøv at tjekke det ud. Sådan en har ikke set før. Altså udover dem der har den der halvanden meter lang en, ikke? Hvad gør du for at få den til at stå op? Jeg siger bare. Hun beder mig for det første i fingrene, og for det andet så hun bare... Men jeg siger ikke, hvad det er for noget, men det er hun klar til. Og den her tom her flaske, den er bare helt tom. Thomas. Den har været fuldas, men nu er den Thomas. Og det er bare nederen. Okay? Jamen, jeg skal bare lige pointere det over for jer. Just a case, you didn't know. Det var delen flyt med skønt, men jeg er lige ved ud og urinere på potten herude. Og det var dejligt. Det trænger jeg til. Nu skal vi lige vaske nogle grydelapper. Dernede i håndvask, og så skal vi ind tilbage til Festivitas. Og derefter så forventer jeg stærkt, at vi rykker den vej der, fordi det skulle jo nok være den vej, at Festivitasen den eksisterer. Så det glæder vi så meget til. Det kan jeg godt love for, at det glæder vi så rigtig meget til. Men indtil da, så må vi bare holde skruen i vand herovre i Svendborg. Ja, hvis du står sådan en, Thomas. Jeg ved ikke, hvor vi er, men vi er i Viborg, og der skulle være et eller andet disco-dasko. Bang bang, techno her et eller andet sted. Og der er en eller anden herovre, der står med halskæde på, så jeg antager det her, vi havner op. Woo, det bliver crazy! I hvert fald for mig, og ikke så meget for dig, måske. Who knows? Så er der ham der, hvor jeg står bare der og spiller han lang hår. Prøv at se, hvor lang hår han har i forhold til mig. Ja, jeg siger det bare. Ja, yeah, vi er så ved at danse afsked, for der er en eller anden, der har drukket sig så fuld, at han har glemt at lave en slutning. Så det er vi sådan set gang i nu. Mig og Brian her, vi er her for at sige pænt farvel. Dans afsked med jer, og tak for denne gang. Tak fordi du gad at se med. Tak fordi du gad at bruge din tid på at se mig en tur i Viborg, hvor jeg sprittede den. Jeg siger ikke, det er fornuftigt. Jeg siger ikke, det er smart. Jeg siger ikke, det er klogt. Men det var dagen dybe hyggeligt, og det var længe siden, jeg havde været ude og give den max gas. Så med de ord... Det jeg tilføje og så sige, musikken her hænger ikke altid sammen med stoffer. Tag for eksempel mig og ham botnakken her. Det kan jeg godt sige jer. Vi bruger ikke stoffer, vi nøjes med alkohol og har det fint med det. Musikken i sig selv, det er også lige sådan en gardin booster, som bare sparker MOS, som man siger på dansk. Så vi vil gerne tage afsked, og så tager vi den derfra, hvor vi siger, see ya, take care, cheers, adios amigos, bye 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 bye. Lift me up higher than a man, lift me up.
ponytail. Og vi er så i gang med at sige pænt farvel, mig og Brian, og vi har været ude at danse, og det har været hyggeligt. Og det der med at få lavet en slutning, når man beruser, det gør man ikke rigtig i åbenbart her. Har jeg fundet ud af. Så nu står vi så her og danser og siger farvel. Og tak for denne gang. Og det var hyggeligt, at I gad at kigge ind og komme forbi og alt det der. Så kan I have det rigtig, rigtig godt, og tak fordi I gad at se med på mig i byen i Viborg. Yay! Man kan godt nøjes med at høre musikken, og så bare nøjes med at drikke sig fuld. Man behøver ikke at det så tekno og stoffer, det hører ikke altid sammen. Det er bare lige lov at sige. Alkohol kan godt gøre det. Det ved mig og fjolleren. Nemlig godt. Så jeg vil bare sige, take care, cheers, adios, amigos, bye bye. Moin.